Hejsa, og velkommen til. Mit navn, det er Dennis Gamer 605, og velkommen til endnu en herlig lille episode herinde for Gravet Hul af. Jeg har sgu gået og sløset den lidt herinde, og nu tænker jeg, hvad det er. Nu skal vi simpelthen have lavet det her tempel. Vi skal simpelthen have givet gas på det. Nu kan det ikke vente mere. Vi skal have lavet noget awesome. Som I kan se, jeg har pillet statuerne ned, som står her. Eller de her modeller til statuerne, som har stået her ved siden af. Fordi jeg tænkte, det bliver sgu lidt snævert, men jeg vil egentlig gerne beholde den her idé med statuerne. Så jeg tænker, at vi eventuelt her på toppen af den her trappe her, der laver vi sådan en, hvad kan man sige, en mindepark. En park for de folk, der spiller herinde, hvor vi laver de her statuer i stedet for. Det laver vi herop, tænker jeg, fordi det kunne være meget mere federe at have dem stående her, fordi der er ligesom plads til det, og så kan jeg ligesom arbejde lidt med dem ordentligt, fordi hernede, der var jeg sgu begrænset af pladsen. Der var sgu ikke så meget at gøre med hensyn til detaljer og den slags. Så derfor, der har jeg valgt at pille den ned her i templet, og så simpelthen gøre det oppe i toppen, oppe i byen, i landsbyen deroppe. Men til at starte med, skal vi jo lige have chislet nogle af dem her, og der har vi alle de her dejlige bricks her. Og jeg tænker, det er vist den der, vi skal ud i, ikke? Er det ikke? Er det ikke? Skal vi se. Nej, den er for lys. Det var ikke lige den. Det er lige det der med at finde den rigtige her, skal vi se her. Prøv lige en gang til her. Så må det være dem der. Er det dem? Ej, det er det heller ikke. Oh my god. Hvorfor er der så mange, der skal ligne hinanden her? Vi prøver lige en gang til her, for at se, om vi kan finde den rigtige denne her gang. Det kunne være dejligt, det kunne være lækkert. Skal vi se, det var ikke nogen af dem der, så må det næsten være den der. Det kan kun være den. Det er det også. Super. Så har vi nemlig den på plads, nemlig. Smukt, mand. Og så skal vi bare lige have den her op i højden her. Det vil sige, det er der, så det vil være den der. Og så helt op i toppen her. Sådan der. Og så kan vi lige fjerne denne her nede under her. Sådan der. Og det samme gør vi lige herovre, bare lige for, at vi har den på plads også. Sådan der. Så ser det sgu egentlig meget lækkert ud. Men vi skal jo have noget andet hernede i stedet for. Vi skal jo have et eller andet lækkert stående hernede i stedet for. Jeg tænkte, det skal stå her imellem. Og hvad det er, jeg vil have stående her imellem, det ved jeg sgu ikke helt endnu. Men det kan være, hvis I har et forslag derude. Jeg tænker, at det kunne være super fedt at have sådan en stundende. Et eller andet, whatever. Så er man altså velkommen til lige at smide det i kommentarfeltet nede under videoen. Og så lige sige, at jeg har den her geniale idé. Men man skal jo lige huske på, at jeg er begrænset af pladsen hernede. Der er kun det her at rykke på med hensyn til pladsen. Og der skal selvfølgelig være noget plads. Jeg tænker, at der skal være sådan en bloks mellemrum imellem det her. Så hvad har vi egentlig at arbejde med her? Vi har, skal vi se... 1, 2, 3. Vi har faktisk kun 3 blokke bredde, vi kan arbejde med hernede imellem de her, imellem de her stolper. Så hvis man har en idé til det, så er det altså bare om at fyre løs. Det kan være et alter. Ej, det skal vi nok have stående deroppe. Men det kan være noget i den stil. Et eller andet... jeg ved ikke, hvad har man i sådan nogle tempelruiner? Jeg ved det sgu ikke, det. Jeg er svar skyldigt. Jeg aner det ikke. Jeg aner ikke, hvad man kan finde sådan nogle steder her. Men det er også lige meget. Det skal vi ikke snakke om nu. Det håber jeg, at I finder frem til er gode idéer. Så, så bygger vi det sgu. Gør vi det. Sådan skal det være. Det skal være pænt og ordentligt. Det var sgu meget godt sat, det der. Sådan der. Så skal vi, der var lige en her, vi fik sat et eller andet sted, der ikke skulle sidde. Det var den der. Og så har vi simpelthen lige den der på pladsen der. Fordi så er det lidt planen, at når vi har fået lavet de her stolper her, så skal vi til at lave gulvet her. Og der kommer til at køre sådan en lille sti, kan man godt kalde det, hele vejen ned her. Og over til døren. Og så ved jeg ikke, om vi skal lave et eller andet hernede også af en eller anden art. Jeg ved sgu ikke helt. Vi skal have fundet på et eller andet awesome det her. Fordi det her tempel, jeg kunne fandme godt tænke mig, at det bliver sådan rigtig lækkert, rigtig sprødt at se på indvendigt. Med en masse detaljer. Selvfølgelig skal det være sådan et tempel, der er forladt. Så det skal også have den der følelse af, at det har stået tomt i flere år, og aldrig blevet brugt rigtigt. Det er også lidt den følelse, jeg går efter med det her. Men det er jo sådan noget, det er jo smådetaljerne, kan man sige, på det her build her. Det er jo sådan noget, der kommer til aller sidst, når alle tingene er på plads, og man bare tænker, ja, så er den der. Den er der nu. Det er sådan nogle ting, der kommer der. Jo, jeg havde lige glemt, jeg havde de der sko på der. Ja. Sådan er det. Skal vi lige se her. Og sådan der. Og så lige det sidste her.
bummelum, der, der og der og der, og så har vi simpelthen endnu en søjle på plads her. Super lækkert set ud, det gør det altså. Åh ja, vi skal også til den der i midten der, den havde jeg sgu også lige glemt. God, det kan de da hjemme. Men det er jo ved at være jul også, og det er jo dejligt, det er jo snart juleferie. Og det er mega lækkert, jeg glæder mig helt vildt til den der juleferie. For hold op mand, jeg synes godt nok, jeg synes altid, når det er sådan noget med hensyn til jul og til ferie bare generelt, jeg synes altid, at I må rette mig, hvis jeg tager fejl, men den sidste uge op til jul, eller op til ferien, hedder det jo nok nærmere, den er bare så lang. Den er simpelthen så lang. Man går bare og tæller timer nærmest. Det er bare sådan noget, om nu er der kun nogen af 60 timer til, jeg har juleferie-agtigt, på den måde, det er. Men jeg synes virkelig, virkelig, den er lang. Og så går ferien bare mega hurtigt, når man så endelig kommer i gang. Og så synes man lige, man sidder og tænker, nå, okay, jeg skal på arbejde igen. Skole, ja. Jamen, ferie er ikke startet rigtigt. Men ja, okay, vi skal på arbejde og skole igen. Det er fantastisk, det er fedt. Sådan er det altid, synes jeg. Ferierne, de går mega, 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 mega hurtigt. Og det... det kan godt irritere mig lidt. Det kan det da, det kan det da. Men sådan er det jo en gang imellem. Jeg har ikke rigtig noget, man kan gøre ved det. Men heldigvis, så skal jeg først på arbejde igen den 3. januar. Så jeg har lige de der par dage efter nytår. Fordi jeg synes altid, når man når nytårsaften, der nytårsaftens dag, eller dagen efter nytårsaften hedder det jo, den er altid sådan noget, den bruger man altid på bare at være fuldstændig kvæstet, og så tilbringer man den ind på en sofa eller i en seng, og man ligger bare og har mere eller mindre ondt af sig selv. Hvis man er lidt ældre og har været ude og give gas om aftenen før, så ligger man altid, og så er dagen bare ødelagt, og så er det bare sådan, man kommer dertil, og så bliver det bare sådan noget, så skal vi bare arbejde, og så er den dag ligesom gået. Men jeg har heldigvis lige et par dage efter nytår, det er jeg sgu egentlig meget glad for. Det er sgu lækkert. Det er rigtig dejligt. Sådan der. Så skal vi lige se her. Vi skal også lige have noget lækkert ting på de der fødder der, tænker jeg, eller på de der, hvad hedder det? Søjler. Det er det, der hedder. Det er lige mig, der bare ikke kan sproge dansk. Det er super godt. Vi skal have brændt noget af det her, kan jeg se, fordi det skal vi bruge til at lave dem her med. Så de kan stå rundt omkring søjlerne hernede nemlig. Så vi ligesom får sådan et eller andet. Jeg ved sgu ikke, hvad det hedder. Jamen, det er vel sådan en søjleeffekt, kan man vel godt kalde det, på de her dejlige, dejlige ting, der sidder hernede. Vi skal også have dem op i loftet her. Og jeg tænker også lidt, at vi skal have fundet ud af, med hensyn til loftet, hvordan skal det egentlig se ud? Skal det være sådan et helt andet... materiale, vi skal have fat i? Den der blå, den ser altså også rimelig god ud. Den kunne vi måske godt bruge til et eller andet hernede. Måske. Hvordan? Kunne vi bruge den der i loftet måske? Kunne det være fedt? Kunne det være fedt at have den der blå i loftet? Hvordan vil det se ud, hvis vi gør det? Vi laver lige en lille prøve her. Jeg tænker, at vi lige tager en 6 stykker der. Og så prøver vi simpelthen lige at lave sådan en dejlig, dejlig blå her. For lige at se, hvordan det egentlig ser ud, hvis vi sætter det i loftet her. Fordi jeg håber lidt, det kunne give sådan en fed effekt på selve tempel-looket, vi går efter her. Skal vi se, hvor mange havde vi? Vi havde 7. Dem napper vi lige sådan en der. Og så ser vi lige, hvordan det ser ud. Hvordan ser det her ud? Kunne det bruges til noget tempel-loft-værk? Et eller andet her. Kunne det det? Jeg er ikke helt fan af det der. Det må jeg sgu nok ærligt indrømme. Det ser ikke så fedt ud. Det gør det altså ikke. Har vi andre farver på de der? Hvad har vi ellers? Vi har dem der. Er det sådan noget lidt kedeligt brunt? Ja, de passer måske bedre til formålet. Vi prøver lige. Vi kigger lige. Tjekker lige. Ser, hvordan det ser ud. Spiller det, så bliver det siddende. Og spiller det, jamen så piller vi det bare ned igen her. Sådan der. Hvordan ser det ud? Ja, det ser sgu lidt bedre ud. Ja. Det giver sådan lidt... Farvemæssigt, der giver det sgu sådan lidt gammelt, synes jeg. Jeg synes, det ser gammelt ud. Det ser slidt ud. Det ser ikke pænt ud på den gode måde.
Så den tror jeg farters tag, vi beholder som loft, den der. Det kunne faktisk være rigtig, rigtig fedt at gøre det. Så har vi i hvert fald loftets farvevalg på plads, kan man sige. Vi skal også hernede, der skal vi have lagt noget lava i dem her, så jeg skal ud og finde noget lava på et tidspunkt og fylde dem her op med lækker lava af en eller anden slags. Så der ligesom bliver sådan et område heroppe til det her lille tempelarrangement, jeg er ved at bygge her. Så man ligesom, når man går ned igennem portalen her, så er der lava på begge sider, og så lyser det sådan lidt også lidt op, så kan vi pille de her fakler ned her nemlig. Og så giver det altså lige lidt ekstra, tænker jeg. Det kommer til at se vældigt, vældigt godt ud. Det kan måske også være, at vi skal måske lave noget ternet gulv her på denne her måde her. Det kunne måske godt være, at det var det, vi skulle gøre. Hvad har vi egentlig over i vores lille kiste her? Er der noget, vi kan smide i, som ligesom giver noget andet? Måske noget af det her, af det her sten her, det kunne måske være en meget, meget god idé lige at smide i og se, hvordan og hvorledes. Og så simpelthen bare lave et ternet gulv hele vejen igennem templet her. Og så her i den her, hvor koppelstolen sidder, der kunne vi måske smide det her ind. Sådan der. Så vi ligesom får sådan en der. Og så lave sådan et slags ternet gulv hele vejen ned. Ja, det kunne faktisk være en rigtig, rigtig god idé der. Det kunne det. Jeg er lidt tændt på den her idé. Det må jeg sgu nok ærlig indrømme. Jeg tror, det der mønster der, det bliver måske lige en tand for meget for det her lille område her. Men jeg tænker lidt, at hvis vi laver et ternet gulv på den her måde her, så tror jeg, det kommer til at give en meget fed effekt på slutresultatet. Det tror jeg altså. Så det tror jeg, at det er det, vi gør. Vi laver noget ternet gulv i stedet for. Det der mønster der, det er kasseret. Sådan er det. Der bliver taget nogle hurtige beslutninger her engang imellem. Og sådan skal det også bare være. Ikke så meget digedar, man skal bare give gas på det her. Sådan er det bare. Der skal ikke så meget pjat, ikke så meget pjank. Der skal bare fyres gulv i her, stille og roligt. Og så skal vi lige have rettet. Åh, det er bare det værste. Det er bare det værste. Det der med at rette ting, man har lavet en gang, og så... Ej, jeg lægger den forkerte sten i, ikke? Vi kan også bare lave dobbeltarbejde. Det er mega fedt. Det er mega, mega fedt, det der med bare at lave dobbelt så meget arbejde for det samme resultat. Det er sgu dejligt. Det er det altså. Det er jo den der. Ej, nu stopper det. Nu stopper jeg med det der. Prøv lige at koncentrere dig om, hvad det er for nogle sten, du sidder og lægger i. Ikke? Det kunne være mega fedt. De ligger her ved siden af hinanden. Hvor svært kan det være? Tak. Sådan. Er det svært? Ej, det er det ikke vel, Anders. Det er godt, Anders. Super, Anders. Det er godt, du kan finde ud af det. Sådan her. Skal vi se. Ja, det giver sådan lidt mere. Det giver sådan lige... Jamen, jeg synes, det giver sgu et eller andet, det der. Det gør det, altså. Det er mere tempelagtigt for mig. Og det kan godt være, at du ikke synes det, men... Ja, sådan er det, altså. Det smager behag. Der er ikke så meget der. Og så er jeg også ved at lægge sidste hånd på det her spawn, jeg sidder og laver. Fordi jeg sidder jo sådan en gang imellem, så sidder jeg og hyggebygger lidt på det her spawn. Som jeg har lavet, som jeg også har lagt op på min Instagram et billede af. Og det er så småt ved at være der. Det er ved at være færdigt. Jeg mangler lige et par tårne og sådan lidt detaljer hister her, men ellers så er det altså ved at være der. Og det er jo et spawn på et tidspunkt, I kunne komme til at hente ned. Hvor I ligesom kan give gas på det og så sige, jamen det her, det vil jeg sgu egentlig gerne bruge på mit server. Og så kan man altså hente ned og lægge det ind på sin egen server på et eller andet tidspunkt. Jeg skal selvfølgelig nok sige til, når det er klart, og man kan gøre det, så man ikke sidder og desperat og leder kanalen igennem og tænker, hvor er det der spawn, han snakkede om? Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan finde det. Hvor er det henne? Men det er så sådan spawn, og der er sikkert nogen, der spørger, hvorfor jeg gør det, og hvorfor jeg laver det. Jeg elsker bare at sidde og bygge spawns, og i stedet for, at det bare får lov til at ligge, så tænker jeg, at så kan folk, der måske ikke er så gode til at bygge spawns, de kan måske gøre brug af det, og så putte det på deres egen server og sige, jamen så har vi et spawn, og så skal vi ikke bekymre sig om det. Det er sådan set grunden til, at jeg gør det. Der er ikke så meget andet der. Skal vi lige have sat det sidste på plads her. Vi skal lige have lavet det sidste, og det var der, så vil du sige, det er den der. Shotgun der, så ser det her godt ud, det der. Så spiller det bare. Giv mærke det, guys. Nu kører det her gulv bare derudaf. Men jeg skal have lavet nogle flere sten, kan jeg godt se, fordi dem har jeg sgu ikke så mange af.
der er sgu ved at løbe, det er sgu ved at løbe tør for dem, du. Der er sgu ikke så meget andet at gøre der, du. Det, vi skal have lavet nogle sten, vi skal have lavet et eller andet andet. Eller, vi skal ikke have lavet noget andet, vi skal have lavet nogle flere. Vi har en masse af det der, men jeg skulle ikke rigtig noget brændsel hernede, har jeg. Og vi har lidt her. Vi har lidt her. Dem putter vi lige i. Sådan der, så kan de stå og passe sig selv lidt endnu. Men vi skal jo have lavet et eller andet awesome her. Vi skal have lavet nogle vægge, vi skal have lavet noget lava. Det skal vi også have hentet og puttet i her. Og så har vi simpelthen templet klar til brug. Efterhånden, som vi får de forskellige ting op at køre. Det er godt, at vi skal lave det lidt større også, tænker jeg. Lave nogle små gange rundt i det her lille kompleks. Det kunne være, at vi skulle lave sådan nogle katakomber. Det kunne faktisk være en rigtig fed idé. Hvis vi laver sådan nogle katakomber. Til jer, der ved, hvad en katakomb er, så er det en gravplads, som ligger under jorden. Det gør de fleste gravpladser, men det er sådan en, sådan noget, som der typisk ligger under kirker, for eksempel. Hvor man kan komme ned og gå, og hvor kisterne står inde i selve væggen. Det er sådan en. Det er en katakomb. Så ved I det. Så har jeg også lært lidt. Så kan du gå ud til dine forældre og sige, prøv at høre her, mor og far. Jeg har været her smart og lært noget nyt på nettet i dag. I dag, der ved jeg, hvad en katakomb er. Så ved I det. Bum. Så lad mig sige, at man bliver dum af at gå på nettet. Det gør man ikke. Man lærer nye ting. Sådan er det bare. Bum og lum. Og du har nu lært ordet katakomb og betydningen af katakomben. Ja, det er fantastisk, ikke? Man lærer en hel masse. Men det kunne faktisk godt være, at vi skulle lave det hernede også. Så vi lige fik sådan nogle dystre, mørke gange, der bare sniger sig rundt, hvor der bare ligger døde. Ja, det tror jeg, vi gør. Men først, så skal vi have lavet det her. Vi skal have lavet loftet, vi skal have lavet væggene, vi skal have lavet gulvet. Og så tænker jeg, at vi laver nogle katakomber i den side og i den side. Og så kører vi bare den vej ud med dem. Men det bliver altså i et senere afsnit, tænker jeg. Mit navn, det er DanishGamer605. Jeg vil sige tak, fordi du gad at kigge med. Og husk at smide en kommentar i kommentarfeltet. Og en idé, også hvis du har sådan en. Og så ses vi i næste afsnit. Tak, fordi du kiggede med.